Hej og velkommen hos Rejsefinder.com. Det her er en lille guide til dig, hvordan du finder din bedste oplæste rejse hurtigt og nemt. På Rejsefinder.com har du mange muligheder for at finde din bedste oplæste rejse. Du kan finde last minute rejser, du kan finde storbyrejser, så du kan have ferie i storbyen. Du kan rejse med bus, fly og også tog. Så der er mange forskellige muligheder her på Rejsefinder.com. Men for at gøre det ekstra nemt for dig, har vi lavet den her lille skema til dig, så du hurtigt og nemt kan udfylde, og så finder den fly og det hotel, du ønsker dig, ud fra rigtig mange andre. Og jeg vil lige vise dig, hvordan man udfylder det her skema. Først og fremmest skal du vælge den lufthavn, du vil flyve fra. Og som eksempel tager jeg Hamburg. Så klikker du på Hamburg, og så trykker du på OK, og så skal du vælge her den lufthavn, eller det sted, hvor du gerne vil hen. I det her tilfælde til at bare lige Tyrkiet. Godt. Så her skriver du, hvornår du vil flyve afsted. Nu tager vi lige den 17. Og her siger du så, hvornår du gerne vil tilbage igen. Og jeg tager den 24. En uge. Og her kan du også vælge, hvor lang tid du vil flyve, om det skal være en uge, eller 2 uger, eller kun 2 til 3 nætter, eller ja, også længere tid. Det kan også være 10 uger, eller lige det, du har lyst til. Her kan du så vælge, hvordan prisen skal være per person. Her vælger du, hvor mange personer der skal med, og hvis du har børn, så skal du vælge alderen her af de børn, du har med. Som en lille ekstra søgning, kan du vælge, hvordan din hotel skal være, altså om du skal have morgenmad, eller om du skal have kun overnatning, eller om du skal have all inclusive. Her vælger du, hvordan et værelse skal være, om det skal være dobbeltværelse, en suite eller et familieværelse. Og her kan du vælge, hvor mange stjerner hotellet skal have. Og hvis du allerede har et navn til et hotel, så kan du bare skrive det her, og så leder den efter det hotel. Ja, og et lille ekstra igen er de her felter, som du kan krydse af. Og det er nogle ting, som du kan ønske dig, som skal være på hotellet. For eksempel, det skal være animation, hvis du er sammen med børn. Eller det skal være en pool, eller fitness, eller lige hvad du ønsker dig. Så du kan bare trykke på det, du gerne vil have i dit hotel, og så vælger du bare det. Og når du er færdig med at udfylde det her skema, så trykker du bare på Angebot til at finde den, som betyder, at den finder tilbud til dig. Og så finder den tilbud til dig, altså forskellige hoteller. Ligesom man kan se rigtig mange, så man skal lige kigge igennem og læse beskrivelser om hotellet. Her står jo den lille beskrivelse af hotellet. Her står, hvor mange stjerner hotellet har. Og hvis man trykker her på, så er det bare detaljer om hotellet og om hotellets område. Ja, ligesom man kan se her. Ja, og hvis du så vil kigge, om der er plads i det hotel, og om der også er plads i flyet, og så om du kan booke det, klikker du bare på termine. Så ser man her, okay, der er forskellige tidspunkter, og forskellige priser, man kan vælge. Så vi tager den første. Det er jo bare det dato, du skal flyve fra, og så er det dobbeltværelse, at det er med morgenmad, og at det er inklusiv transport til hotellet. Og så klikker man på prøven, som er prøve, så altså om den har plads i flyet. Så man kan, og her kan man for eksempel se, at der ikke er nogen plads lige nu i flyet. Men så må man jo prøve det næste, om det præcis er den samme. For eksempel det her dobbeltværelse, og det er halvpension, og inklusiv transfer igen. Vi prøver, om der er plads. Og det er der, ligesom man kan se her. Og så har man jo det her med, hvad der er med i din bookning. Det er 7 dage. Det er fra Hamburg fra din startdato. Og så har du her, hvornår du skal flyve. Og hvornår du så skal flyve tilbage. Og her er prisen per person. Og så prisen i alt. Så det her pris, som står her. Så hvis du er tilfreds med det her, så går du bare weiter til Buchung, som betyder videre til bookning.
Ja, når du har så gjort det, så kommer du op på den her side, hvor der lige er nogle få detaljer over dit ophold, altså hvor du skal hen, og hvilken region der er, og hvordan dit værelse er, og ja, alle de her små informationer. Så hernede ved rejseanmelder skal du skrive dine personlige oplysninger, altså dit navn og dit postnummer, og hvor du kommer fra, og dit telefonnummer, og sådan noget. Og i det her lille felt kan du skrive, hvis du har nogle ønsker. For eksempel, hvis du for eksempel ikke vil have et værelse ved siden af elevator, eller hvis du ønsker at have et ekstra hovedpude, så kan du skrive det herinde. Hvis vi så skruer lidt mere ned, så skal du ved rejse tegnehjem og skrive de personers navn og fødselsdato, som skal med. Altså den første person, navn og fødselsdato, den anden person, navn og fødselsdato. Og hvis det så er flere personer, så skal du selvfølgelig skrive din navn og fødselsdato, som skal med på din rejse. Hernede ved rejseschutzversicherung, det er rejseforsikringer. Og hvis du ønsker en rejseforsikring, så trykker du bare på ja og ja, men du skal altid huske på, at det koster lidt flere penge, så din pris vil også dermed stige, hvis du ønsker en rejseforsikring. Hernede er betalmetoder, altså hvordan du vil betale, om du vil betale med kort, eller om du vil snakke med den på telefon og betale på den måde. Ja, og til sidst her, så står der priserne for en voksen og den anden voksen, som skal med i det her tilfælde. Og da jeg så ikke har klikket på noget rejseforsikring lige nu, så bliver prisen jo bare det. Og hernede så står den pris, du skal betale i alt ved aktuel eller samme pris. Det er den pris, du skal betale i alt. Og de her to felter, det skal man altid krydse af, fordi det er sådan nogle betingelser, som rejseselskaber bare skal have. Men hvis du gerne vil læse den, så klikker du selvfølgelig på rejsevejinstructors og den her, så du kan lige læse det. Ellers skal du trykke begge to af, så du kan komme videre til. Og når du så er færdig med at krydse det af og udfylde det her, så klikker du bare på ja, så du kan booke din rejse.